Jeg hedder Hanne Friberg. Det her det er Bucephalo. Ham har jeg ejet i 4 år. Jeg har altid søgt efter noget andet end det sådan traditionelle ridning. Og da jeg stødte på straightness training, vidste jeg, at jeg havde fundet det, som jeg skulle bruge til min hest. Det, som fascinerer mig med straightness training, det er, at i stedet for at forlange noget af sin hest, så beder man den pænt om det. Man samarbejder. Det, jeg opnår med straightness training, det er, at Bucephalo og jeg, vi snakker sammen. Og det kan lyde lidt skørt, men hesten har jo sit sprog, og jeg har mit sprog. Jeg kan ikke forlange af ham, at han skal forstå mig, hvis ikke jeg forsøger på at forstå ham. Derfor handler den her måde at ride på meget mere om at samarbejde. Og at han selv begynder at fornemme, hvad det er, jeg beder om, sådan så vi har det sjovt og leger. Jeg kan sagtens få ham her til at bakke, bare ved at pege på ham og sende energien i den rigtige retning. Så bakker han, fordi når heste de løber afsted i flok, så løber de tæt sammen, men de støder aldrig ind i hinanden. Og det er fordi, at når en anden hest er ved at komme for tæt på dem, så rykker de sig en lille smule, så de navigerer simpelthen uden at støde ind i hinanden. Det er lidt det samme, vi som mennesker skal lære at bruge vores energi og lære at mærke, hvordan hesten har det. Og især bruge det til at få dem til at samarbejde med os. Sådan så vi ikke bruger en hel masse magt. En hest den kan mærke en flue, der sætter sig på pelsen. Den reagerer på det og ryster sin pels, sådan så fluen forsvinder. Derfor synes jeg, det er lidt voldsomt, når man putter 3 forskellige bid, som de rider med i høj dressur. Og voldsomme kæder og ting og sager, det er overhovedet ikke nødvendigt. Med en lille smule tålmodighed, så kan man simpelthen få hesten til at samarbejde. Og det gælder både, når man skal ride, men også når man skal færdes og læse en hest i en trailer, eller trække den til eller fra folk. Det handler alt sammen om den egen energi, vi har.